Man kan ikke købe kærlighed. Eller kan man? Det danske velfærdssamfund er under pres. Der fødes stadig ikke nok børn, trods en lille fremgang. Og det berører os alle. Men dem, som måske lider mest, er de mødre, som aldrig kommer til at opleve det, at få et barnebarn. Du var der, da din søn skulle lære at gå. Du var der, da han skulle lære at cykle. Og du var der, da han skulle lære at læse. Men når der skal laves børnebørn, kan det måske godt blive lidt akavet at hjælpe til. Men fortvivl ikke. Måske har vi fundet løsningen. Som du måske allerede ved, har man meget mere sex på en solferie. Modsat andre ferieformer. Men hvad du måske ikke ved, er, at motion med din partner fremmer sexlysten yderligere, fordi hjernen udskiller endorfiner. Man sveder, får hjertebanken og åndenød. Symptomer, vi kender fra forelskelse og ophidselse. Tiltrækningskraften øges hos det aktive par. Og derudover øger motion blodtilførselen til kønsorganerne. Alt sammen noget, der fremmer seksualdriften og dermed chancerne for undfangelse. Så hvis du virkelig er blevet gammelskruk, tilbyder vi nu Spis forældrekøb. Send dit barn på en aktiv ferie og få et barnebarn inden for 9 måneder. Vis, hvor meget du vil være bedstemor med et bidrag, du finder passende. Så supplerer Spis med en aktivitetspakke og 1000 kroner i rabat for at sikre din investering og vores fremtidige forretning. Men hvad nu, hvis dit barn ikke er den store holdspiller, men har evnerne? Så udvis lidt rettidig omhu. Man ved jo aldrig, hvad lidt aktiv ferie kan føre til. Så lad os gå sammen om vores fælles sag og få sat nogle flere børnebørn i verden. For hvis de ikke vil gøre det for fædrelandet, så vil de vil gøre det for deres mor. Do it for Denmark. Do it for mom. Levering af barnebarn inden for 9 måneder ikke garanteret.